Nej, ved du nu hvad, Egon? Kan du ikke engang under sin tur til Mallorca? Du klarer dig jo nok, du er altid så dygtig til at finde på. Det synes jeg, der er masser af mennesker, der vil hjælpe sådan nogen som dig. Der er både hjem og forsorg, og hvad ved jeg?